Ja, må ikke det vil være bedre at vise ham Femø-frønsten, at vi Fakkertal har et hyggeligt, stabilt og mere hyggeligt, end det var, ja. Betragt det som en fejl. Jeg glemte også at lukke døren ind til køler. Stuart starter, så lukker du den dør op lige med det samme. Det gør jeg selv. Daniel, pulverheksen går... Jesus Kristus, du gav mig... Hey, hvad kalder man det? Hedeslag. Jeg gider ikke blive ignoraniseret. Jeg skal have de penge, jeg har krævet sig for, men jeg har tabt mit mikrofonbælte, og det er overhovedet ikke sjovt. Nå, godt så. For hvis der er én ting, jeg hader, så er det, når folk gør en tjeneste, og bagefter fortæller, at de forlanger fortaling. Fortaling. Præcis som jeg kom til der. Det var en fortaling. Lort. Jeg håber skisme, du har held i kærlighed. Men således er hun. Grul. Fuck mig. Smag? Nej tak, jeg er vegetar. Arme stakkel. Langt hår og vegetar. Jeg håber filme, du har held i kærlighed. Prøv at spil. Fuck mig. Ja, det synes jeg også. Alt ved det gamle. Danny, husk nu, vi havde en aftale, vi to, ikke? Ja, jeg er klar nok der. Tak, der står ikke et billede derovre i hjørnet. Ja, Danny er kommet hjem på det, der hedder en betinget prøveløsladelse. Hvad skal det sige? Det skal sige, at vi er fra kaminens side. Hvad skal de sige, Stuart? Hvad skal de sige? Klar igen. Goddag, frøken. Stuart starter os til tjeneste. Og for satan i hedehul, jeg vil stakke mig på en raket. Hvor mange øl har du fået, Stuart? Nej, ikke nok. Jeg kunne stadig mærke mit lår. Første gang. Klap så. Klar. Så opdager de ruller. Og det må du gøre bagefter, Stuart. Hvad står galt? Klar. Og først. Jeg tror, du har en idé, Anders. Prøv lige at vente den over mig, så kan jeg se den. Ja. Okay. Du forbereder dig. Kan du lave Eiffeltårnet? Ja, jeg kører. Hun er 3 gange. Man kunne godt have sagt tak, inden jeg fik det. Ja, vel nå. Jamen, jeg kunne jo ikke vide, om du var ordblind, eller om du bare har dårlig smag. Jeg må gå ikke ud fra, at det er meningen, at folk render rundt med en gulvmoppe på hovedet. Hvad i alverden er det for en måde at behandle dørene på her i mit hus? Pisseporten. Hvor mange en mødom er gået tabt, og mange en politibetjent har let forgæves efter spor. Skål for friheden. Her kunne jeg have trængt til en øl. Nej, sikke en overraskelse. Det må jeg nok sige. Fuck det. Skal I så gå tur med hunden? Nej, nu har jeg aldrig. Ja, er vi sådan? For sæt mig Tommeltot. Sorry. Et sekund, knæk. Din mor skal høre det her. Og så kan du jo eventuelt lige fortælle, at jeg var på stripklub eller et eller andet. Kan du ikke gøre det? Odysseus, hvor har jeg sovet godt. Lad os nu se. Det må være dig. Da kæft, du åbner dig selv. Ej, man set med hende. Det var sjovt. En skidt gave. Hvad? Okay. Der var nok en overraskelse. Du kan skrubbe ned og skåle noget sne. Der ligger allerede en ældre dame dernede med svære skader på hoften. Prøv lige at lave lidt større billede, så de får hænderne med, og lige enden af kjolen der. Sådan noget. Må det ikke komme udefra igen? Ved du hvad?
Du kan gå ned i skoven og sådan af. Du kan skovle. Ja. Der er hørfrø i mine patter. Wow. Ja. Så kan man gå til fødselsforberedelseskurser sammen. Og det er skønt at have den... Ikke? Ja. Der står putter en baby, der ikke er der. Det er virkelig underligt. Sankt Pelle Kirke på det ydre Vesterbro styrtede i går sammen efter en voldsom eksplosion. Politiet undersøger stadig om... Sankt Pelle... Undskyld. Sankt Folmer på midten. Kan jeg ikke det? Klar, vi laver den. Sammen. Kom. Åh, for satan. Det var en bazooka, jeg fik lige kranet. Er du klar, hvor det gjorde? Hvad gør vi? Hallo? Jeg er så lige nødt til at have den her lidt væk. Den hang fast i min hæt. Hvad gør vi? Ja, det ved jeg sgu ikke. Der røg en bazooka. Den er skide dyr. Udtaler Paul Præmiepsyko fra... Ikke helt. Jeg skal bare lige have et navn. Erik Morten Jensen. Klar. Så, sammenbit. Og værsgo. Udtaler Preben Dadelballe fra... Det kan man ikke. Nej, det er lidt sygt. Ja, vi skal bare lige have et godt navn. Nej. Uden mig vil I leve af Toskehavn. Velkommen til Stuarts pølsevogn. Undskyld. Okay. Sorry. Det er sjovt. Du må ikke give så meget gas. Jeg kan ikke have det. Fuck. Fra samme sted. Jeg siger, nu ved jeg det da. Nej, bare for du kommer frem med pølserne. Okay, klar. Vent lidt. Nej, ikke en af dem der. Der var hele dagen. Det er absolut ikke morsomt, det her, Anders. Ej, jeg vil... Godt så, vi har det så. Mammon. Mille mammon. Mille mammon. Mille makrel. Mille mammon. Himmel og bøf. Ja, der kan ikke slut på noget som helst. Nå, Stuart Stardust. Det var så et trin for langt.
skal jeg dø. Flamenco-guillotine. Hvad sker der? Hold første gang. Flat. Værsgo! Hey, So! Er du godt klar over, det er min kæreste, du står og snakker med? Du skal ikke kalde mig så. Okay, så luder. Nu har jeg aldrig hørt så galt. Hvad snakker du om, mand? Hvad fede møgkælling, man står og lægger an på min støjer, mand. Kan du ikke få nogen færdig nogen mænd selv? Er det fordi du er sådan en eller anden total rigidse, eller hvad det hedder? Og du ikke har nogen, du kan ikke score selv, mand. Så skal du bare komme og være sådan en grib på andres kærester. Du er en totalt klamme, gammel, rynkede møgkælling, mand. Du slås, jeg kender op til 4 venner, som har stegegafler. Du kan bare komme, og jeg har en æskenyl i lommen. Ved du noget? Så kom, har du et problem med at fucking smøre en luder lort, mand. Fucking skøskrev, mand. Mudderfjern. Så kom an. Jeg er sgu ikke bange for dig, mand. Så grimme kælling. Nej. Hey, So! Du er godt klar, at det er min kæreste, du står og snakker med, ikke? Du skal ikke kalde mig så. Nå, okay, så luder. Nu har jeg aldrig hørt så galt. Nå, luk dog røven, møgkost, mand. Tror du, jeg er bange for dig? Kan du ikke skaffe din egen kæreste selv? Skal du gå og rave på min kæreste? Tror jeg nok ikke, du skal, mand. Kan du se den her? Det er Sundby Hospital. Kan du se den her? Det er Vester Kirkegård. Og dem er jeg selv bange for. Har jeg hørt. Nå. Har du flere bud? Hey, So! Du er godt klar, det er min kæreste, du står og snakker med, ikke? Du skal ikke kalde mig så. Nå, okay, så luder. Nu har jeg aldrig hørt så galt. Ej, hvad? Sig mig, har du et problem, eller hvad? Er det ikke dig, der bare står med grabberne fuldstændig op i klokkeværket på min kæreste, mand? Lige så snart jeg vender ryggen til. Hvad fanden er det problem, mand? Din lede møgkælling. Kan du ligesom ikke finde din egen kæreste selv, måske? Skal det gå ud over os, mindretallet? Sådan en fucking udbytter, fede, klappe skøgeskrev, mand. Vil du slås om ham, eller hvad? Det tør du alligevel ikke, vel? Jeg har faktisk en ace-kanyl i lommen, hvis du har et problem, mand. Jeg kan også lave en nunchaku af 2 te-birkis. Jeg synes ikke, du skal komme for godt i gang, mand. Gamle, lede, rynkekost, mand. Der ikke kan få færdig sin egen mænd, skal du bare stå og være totalt bare sådan en gøgeunge, eller hvad det hedder, i sådan en rede, der bare krabler sig ind på andre menneskers ejendomsrettighedsprivatret, ikke? Sådan en total luder flamfise, mand. Nå, du skulle nok, du skulle tage og sige undskyld for det, du har gjort. Ellers så smadrer der kraftedeme. Kunne tænke dig sådan to? Kan du bare få, mand. Jeg kan også brække din knæ. Det gør pisse ondt at brække sin knæ. Jeg engang brækket nede på autobahnen i Tyskland. Men jeg fik mine penge alligevel. Og hvad rager det jo også dig, at stå og udspørge mig om privatlivets fredelighed, når du ikke engang selv kan få en mand. Fucking luder, mand. Så kom, hvis du vil slås. Tror jeg er bange for dig, for det er jeg sjov nok, ikke, mand. Så ved du noget. Så kom, jeg står lige her. Skal jeg have et stykke af mig? Hvad? Nå? Kan vi stoppe her, Morten? Igen. Nu, du ved godt, jeg leger bare, jeg er en rigtig streng far, ikke også? Ja. Så nu når jeg har sagt det, kan du huske det? Ja. Hvad siger du så? Så siger du, ja, jeg skal nok huske det, papa. Prøv at sige det. Kan du huske det, Victor? Ja. Jeg skal nok huske det, papa. Prøv at sige det. Kan du huske det? Ja, jeg kan godt huske det. Papa. Jeg hedder Stuart. Jeg hedder Stuart. Ja, prøv at kigge på mig. Hvad hedder du? Hvad hedder du?
Så skal du sige, jeg hedder Stuart. Selvom Du hedder Stuart. det er bare noget, vi leger, så siger du, jeg hedder Stuart. Du hedder Stuart. Kan du sige, jeg hedder Stuart? Du hedder Stuart. Jamen, det, hvis du siger, jeg hedder Stuart, kan du sige det? Jeg hedder Stuart. Kan du huske det, Victor? Ja. Prøv at sige Skibbo Høj til mig. Skibbo Høj. Steve Skraldmand. Skibbo Høj. Steve Skraldmand. Essen. Yes, sir. Rød. Yes, sir. Rød. Er du med på det? Var det godt? En gang må han have det længere til